Raimonda. Hvad er det? Det er en af de store russiske balletklassikere, som aldrig nogensinde har gået i Danmark før. Den lægger sig stærkt op af og er meget i ledtog med Svanesøen, Romeo og Julie, La Bayadère. En af de helt store russiske perler. Hvad jeg glæder mig mest til, Raimonda, det er at høre Glazunovs fuldstændig fantastiske balletmusik, som det kongelige kapel selvfølgelig vil spille. Alene det, når de giver sig i kast med den musik, det er et under i sig selv.